Yamase, tænder og sapper. Yamase betyder at hedde eller at kalde sig. Det bøjes med yamu, det yamas, se yama, nos yamamos, os yamais og se yamu. Yamase ender på se, og verber, der gør det, kaldes for refleksive verber. De bøjes som normale verber på nær den refleksive del, se også bøjes. 3 sætninger, hvor Yamase er brugt, kunne være Mi llamo Pedro, som betyder, jeg kalder mig Pedro. Te llamas Luisa, du kalder dig Luisa. Se llamo Teresa y Thomas, de kalder sig Teresa og Thomas. Tener betyder at have. Du kan bøje det tengo, tienes, tiene, tienemos, tienais og tienen. Mange spanske verber diftongerer i præsens, hvis verbets rodvokal er enten e eller o. Det diftongerer til henholdsvis ie og ue, når rodvokalen får tryk i udtale i første, anden og tredje person ental og i tredje person flertal. Vi har lavet 2 eksempler på, hvordan tænder kan bruges. Tina tiene 3 hijos. Tina har 3 søskende. Esteban y Carlos tienen 2 gatos. Esteban og Carlos har 2 katte. Saber betyder at vide. Det kan bøjes se, sabes, sabe, sabemos, sabais og saben. Saber er uregelmæssig i første person ental, altså se, hvor den ikke bøjes som f.eks. como. Ellers kan den bøjes ligesom como.